Jamen, sidste indlæg for dagen, der har jeg inviteret nogle søde mennesker med. Der er Kenneth, som I jo sandsynligvis kender fra Luksusfælden. Så er han foredragsholder og ejer af det, der hedder Økonomisk Råd. Så har vi Mette Arnfeldt. Hun er privatøkonomisk rådgiver i Danske Bank. Så kender I hende måske også fra Instagram, hvor hun er finfluencer ligesom mig. Og hun er også foredragsholder, og jeg tænker, at grunden til, at jeg også har Mette med, det er, fordi hun er lidt bedre til sådan noget her med familieliv og barsel, og så også boligkøb, oplægning af lån, end jeg i hvert fald er. Og så til sidst, så har vi Celine med. Og Celine, hun er her lidt for at repræsentere det, jeg kalder den unge københavner. Det er lidt for, at jeg blev anbefalet, at det kunne være fedt at have en med, der ikke var så økonomisk perfekt. Og så man måske kunne spejle sig en lille smule i. Og det er ikke for at sige, at Celine, hun har dårlig økonomi overhovedet. Det er faktisk fordi, jeg synes, hun har oplevet nogle forskellige ting. Blandt andet at købe en bolig og sådan noget. Så derfor så føler jeg, at hun ved måske også lidt mere om, hvordan situationen er nu med at skulle tage et SU-lån. Hvad er normalt til SU-lån for unge mennesker, end hvad Mette og Ken måske i hvert fald kan føle på egen krop. Så derfor så synes jeg også, at Celine kunne være et rigtig fedt input. Så nu kommer jeg lige op til jer her engang. Og jeg har jo fået lidt forskellige dilemmaer. Både fra folk, der har kunnet sende ind i dag, folk, der har kunnet sende ind i løbet her den sidste uge. Så intentionen er egentlig bare, at jeg stiller nogle spørgsmål ud. Vi har 2 mikrofoner til deling, så det håber jeg kan lade sig gøre. Og så må vi se, hvad det er, I synes om nogle forskellige ting. Det første dilemma, jeg har her, det er, min roomie flytter ud, og min kæreste flytter ind i min andelslejlighed. Det er mit lån alene, og vi har svært ved at finde ud af fordelingen af udgifter. Jeg havde en roomie, fordi jeg ikke havde råd til at bo der alene. Hvad kan vi gøre for, at det bliver fair for os begge? Nogen, der har lyst til at åbne den? Spændende. Jamen, det her, det er jo et fantastisk dilemma, fordi at det her, det viser jo præcis, hvad økonomi handler om. Det handler om følelser, det handler ikke om tal. Altså, og det er jo det, der udfordrer det her, i forhold til, hvad er retfærdigt. Og der er jo ikke nogen rigtig løsning på det spørgsmål, udover at det starter med en samtale. Det starter med, at I bliver nødt til simpelthen at sætte jer ned og tale om, jamen, hvad er dine synspunkter, og hvad er den andens synspunkter. Og så må man jo prøve på en eller anden måde at indgå et kompromis i forhold til, hvad der er rigtigt for den ene og for den anden. Men det starter med, at man ligesom prøver at komme ned i materien af, hvad er det for nogle følelser, der bliver bragt i spil her. Ikke? Fordi hvorfor skal jeg som ny kæreste, der flytter ind hos dig, bidrage til at afvikle på dit andelsboliglån? Og så om 5 år ned ad vejen, så går vi fra hinanden, og så har jeg ligget og betalt af på de lån, og jeg har ikke fået noget ud af det. Det er jo en fair nok følelse, men det bliver man jo nødt til at sige højt. Ikke? Fordi det jeg altid oplever i de her situationer, når vi taler økonomi, det er jo, at mange gange så i tale sætter vi jo ikke de følelser, der er omkring det. Og hvis vi ikke gør det, jamen så er det ting vokser så stort, og så er det jo, at i sidste ende, at vi, kan man sige, har med mennesker at gøre, som står i et program, som det jeg laver til daglig, som ikke har tur at gøre noget ved det. Altså, og dårlig økonomi og økonomiske dilemmaer, de bliver sådan set kun større af, hvis de får lov til at leve i skyggerne, i stilhed, og at vi ikke tør sige det højt. Så start med at tale om det, det er i bund og grund, det er vi starter. Den er svær at komme efter, synes jeg. Og jeg er helt enig, jeg synes, man skal tale om det. Og så er det jo også vigtigt at sige her, at der er jo ikke nogen, der skal komme til at stå i en situation, hvor de er jo økonomisk presset, hverken hende, der har andelsboligen, eller kæresten, for den sags skyld. Og jeg kan godt forstå det, du også siger med den her følelse af, at man står så 5 år efter, hvis man er gået fra hinanden, at man så har været med til at afvikle på noget gæld, og omvendt, så har man måske også boet lidt billigere, end hvis man skulle ud og bo til leje. Så det er jo netop også om at få i talesæt de her ting. Jeg kan jo rigtig godt lide at blive konkret, fordi det jeg tit oplever med kunder, det er, at de har spurgt, hvad gør du? Og jeg kan aldrig svare, hvad der er det rigtige at gøre, men jeg kan godt inspirere ud fra mig selv. Og det er også derfor, jeg har startet min egen kanal. Det er også fordi, jeg deler ud af, hvad jeg selv har oplevet. Men det er ikke ensbetydende med, at der er 2 fede streger under det overhovedet. Men jeg har selv boet hos en kæreste, som havde en andelsbolig. Det er faktisk manden, jeg er gift med i dag. Og der startede vi også med at få den her snak.
Og jeg endte også med at betale næsten halvdelen af det. Til gengæld, så det han ligesom tjente på andelsboligen, da vi skulle købe bolig, det lagde han så højere i udbetaling. Men det var også fordi, vi hele tiden undervejs havde været tæt på snakken og økonomien. Så det er helt klart også noget, jeg vil anbefale. Jeg vil sige, at jeg står faktisk lige præcis i den her situation lige nu. Som Sille lige spoilede, så købte jeg en andelsbolig, før jeg kom på uni. Sparede op gennem sabbatårene og havde en udbetaling til at tage et lån selv. Så havde jeg roomie, mens jeg startede på uni, fordi jeg havde ikke råd til at bo i den alene. Og så efter et par år fandt jeg en kæreste. Jeg tror, det som der er helt vildt vigtigt, det er, at jeg har ikke lyst til at tjene penge på min kæreste. Og han ville heller ikke have lyst til at stå i en situation, hvor han kunne mærke, at jeg tjente penge på ham. Så vores løsning helt konkret, det er, at han skal selvfølgelig ikke afdrage på mit lån. Jeg har cirka 500.000 i lån lige nu. Men for at tage et lån i banken, så skal man jo også betale noget rente. Og det er nogle penge, som jeg ikke ser igen. Så det er faktisk vores kompromis, at vi deler renten på lånet, men at han ikke betaler af på lånet, hvis det giver mening. Det vil så sige, at han har en husleje på 2.500, fordi det var det, der var helt fair for halvdelen af, boligydelsen, halvdelen af vores internet, vores el, vores gas, og så også halvdelen af renten. Og så sidder jeg for cirka 5.000. Det vil også sige, at jeg sidder noget strammere end min kæreste, men sådan, det er jo så også mig, der tjener den gevinst, som boligen potentielt stiger med. Ja. Så. Og hvis jeg lige skal tilføje til det, så tror jeg vil sige det der med, igen, ja, der er ikke noget rigtigt og forkert svar på det der spørgsmål, men det er jo et spørgsmål om, at man bliver enig, ikke? Altså, og begge parter er enige i løsningen. Fordi hvis der er en af parterne, der ikke er enig i løsningen, så er det ikke den rigtige løsning, jeg har fundet. Så det er det der med at ture og være ærlig og sige alle de der skamfulde følelser omkring, jeg synes ikke, det er fair, at du på en eller anden måde. Hvis man ikke er enig om det, så kommer det til at gå galt på et eller andet tidspunkt, fordi økonomi har den enestående faktor. Hvis man ikke taler om den, hvis man ikke gør noget ved den, hvis man ikke taler om de svære ting og skyldfølelsen osv., så kommer man til at ødelægge deres forhold på et eller andet tidspunkt. Punktum. Så det, der også vil være mit svar på det spørgsmål, det er, når I så har taget snakken og er blevet enige, så det er altid 1000 gange nemmere at blive enige i fredstid, end det er under første krig. Så se for Guds skyld at få skrevet tingene ned. Og så kan I jo ændre det 1000 gange, fordi der sker et eller andet, en af jer stiger i løn, eller det bliver færdiguddannet. Det er sådan set fuldstændig ligegyldigt, men det er 1000 gange nemmere at blive enige om noget, og den dag det går galt, kan man sige, jamen så ved alle parter, hvad det var, vi aftalte. Skal vi gå videre til det næste spørgsmål? Det hedder, vi er 2 søskende med hver vores uddannelsesbaggrund og indtægtsgrundlag. Jeg er for ganske nylig begyndt at tjene mere end min lillebror, men jeg har virkelig også kæmpet for at nå dertil karrieremæssigt. Min bror har, med al respekt og forståelse, prioriteret sin familie højt, og ham og hans kone har også valgt at arbejde deltid. Nu skal han have renoveret badeværelse, og i den forbindelse har de opdaget en større udgift til skimmelsvamp. Min mor, der ellers er svært at få penge op af lommen, har med det samme nævnt over for mig, at det kommer hun til at betale, uden at jeg får tilsvarende, fordi jeg tjener jo mere, end han gør. Jeg kan mærke, det gør mig lidt ked af det. Er det okay at have den følelse, eller er det mig, der er nærtagende, og hvordan kan jeg gribe det an? Altså sygt godt dilemma det her, fordi at der er jo bare en ulighed mellem de 2 søskende, og jeg tror, jeg er altid blevet vokset med sådan en tankegang om, at verden er ikke fuldstændig retfærdig eller fuldstændig lige, så nogle gange så får den ene noget, fordi de har brug for det, og nogle gange får den anden så noget, sandsynligvis fordi de så har brug for det på det tidspunkt. Det vil være mega svært. Jeg er også storesøster og har også nogle gange oplevet, at de små søskende så får nogle goder, som der ikke tilfaldt mig, da jeg var på den alder. Men jeg vil virkelig prøve at være det store menneske her og sige sådan, jeg vil faktisk have mulighed for selv at betale. Det her, det vil gå vildt meget ud over min lillebrors børn, hvis min mor ikke hjalp i den her situation.
Ja, men jeg tror, det bliver svært, men så kan man virkelig også klappe sig selv på skulderen bagefter. Sige, man var et godt menneske. Ja. Ja, det kunne jeg sgu ikke. Det kunne jeg sgu ikke. Altså, det kunne jeg ikke. Altså, punktum. Og det kunne jeg nok ikke af den simple grund, at jeg ved, hvad økonomi kan. Ikke? Som jeg sagde lige før, det der med, at det kan eddermame ødelægge nogle ting. At det er for mig, både som far, men også som søn, det mest sprængfarlige rum, man kan gå ind i ved at begynde at lave forskel på sine børn inden for økonomi. Der skal man godt nok, for den part, som ikke får penge i det her tilfælde, have clearet af på forhånd, hvorfor man gør, som man gør. Fordi ellers så kommer det til at springe luften, og det er jo også det dilemmaet i bund og grund bunder i. Der er jo rigtig mange følelser i forhold til uretfærdighed og ting og sager. Og det er jo ikke fordi, at vedkommende her helt sikkert ikke under sin lillebror hjælp fra moren. Men jeg kan huske en situation, hvor min egen lillebror havde brug for penge til reparation af hans bil, og hvor mine forældre overførte nogle penge til mig, uden at jeg vidste det. Og hvor jeg som udgangspunkt havde sådan, hvad pokker skal jeg bruge de penge til? Jamen, du skal synes, at bruge dem til det, du har lyst til, men vi har betalt den her regning, og for ikke at lave forskel mellem dig og din bror, så skal du have de samme penge. Og det er, tror jeg, meget, meget, meget vigtigt, at man ikke gør forskel, og hvis man gør, at den part, som ikke får noget, selv har foreslået det. Ikke? Altså fordi, igen, så er vi nede i materien og nede i maskinrummet, der hedder følelser. Og man må ikke gamble i forhold til økonomi, når det kommer til sine venskaber eller familierelationer, hvis man ikke har den anden part med. Så det er ømtåligt. Altså, jeg vil virkelig passe på med at gøre forskel på ens børn. Altså, jeg tror, at jeg vil starte med at sige, at det er helt okay, hun har den følelse. Og et eller andet sted, så handler det her jo faktisk ikke rigtig om penge. Det handler jo om alt muligt andet, som I også har været så fint inde på. Og der kan jo også være årsager til, tror jeg, at moren måske ikke på nuværende tidspunkt har mulighed for at overføre ligeligt til søster, eller hvad det er. Jeg fik ikke lige fanget faktisk, om det var en. Men det kan jo være en årsag til, at hun ikke kan det samme. Men man kan jo også gøre noget andet. Altså man kan lave et gældsbrev som forældre til børnene, som gør, at de på den måde sikrer sig, at de er ligestillede også en gang, når moren ikke er her mere. Så jeg tror, at jeg blev i hvert fald, da du lige læste det, opmærksom på, at jeg som forældre, altså fordi moren må jo egentlig bruge pengene på, hvad hun vil. Men som forældre, så jeg har også selv 2 drenge, så er jeg da i hvert fald meget opmærksom på, hvad det kan gøre ved andre mennesker, at man netop forskelsbehandler i nogle situationer. Og der er nok også stor forskel på, om man lige betaler nogle sko, eller man betaler en større udgift til en udgift. Så jeg tror simpelthen, at jeg vil være modig og tage fat i moren og sige, det gjorde et eller andet ved mig, og nu skal du høre, hvorfor. Og det er ikke, fordi jeg ikke under, at du hjælper min bror, men jeg har brug for, at vi taler om det her. Ja. Det tror jeg også, jeg vil gøre. Mit næste dilemma er, mig og min kæreste er ikke gift. Vi har købt vores drømmehus og har måttet låne så meget, vi kunne få lov til for at få det. Min onkel siger, at vi skal blive gift, fordi vi har en søn, og det giver nogle økonomiske fordele, men vi valgte altså at lægge alle vores penge i et hus frem for et bryllup. Hvilke økonomiske fordele er det, han taler om? Juhu! Den tager jeg. Jamen, altså det han taler om, det kan vi jo starte med, det er, at når man ikke er gift, men man har stiftet gæld sammen, så står man i en situation, der er meget sårbar, hvis det så er, at en af parterne dør. Fordi så er det faktisk, at barnet overtager, hvad skal man sige, det der er tilbage, når boet ligesom bliver gjort op. Og så står den ene part, der har mistet sin partner, og som er alene forældre tilbage i en rigtig træls situation. Så det skal man virkelig overveje, at hvis man sætter børn i verden, og man også køber bolig og alt muligt andet, så skal man sikre sig enten ved at blive gift, og hvis man så synes, det på et tidspunkt i et liv ikke lige giver sindssygt god mening, fordi de gerne vil holde et stort bryllup, så kan man gøre 2 ting. Man kan vælge at skrive et testamente. Jeg anbefaler, hvis jeg laver boligkøb til kunder, så skal de alligevel snakke med en advokat, fordi
man måske skal have en advokat eller køberrådgiver til, som at gå igennem nogle dokumenter i forbindelse med boligkøbet. Og så kan man måske slå 2 fluer med et smæk ved også at få skrevet testamente. Det er den ene mulighed. Den anden mulighed er også, at man gør noget, som nogen måske synes er lidt uromantisk, man går ned og gifter sig borgerligt. Det kan man jo gøre, uden at man pisker en stemning op, men der er også rigtig mange, jeg kender, som laver en fin lille ceremoni ud af det, og det koster kun 500 kroner eller sådan noget. Det er mega vildt. Og så har man ligesom i hvert fald nogle af de store ting på plads. Der er også meget, man kan skrive sig ud af med et testamente. Udover det, man lige får at bevare det i et nogenlunde niveau, så kan man også komme rigtig langt, hvis man er gift. Ja, men det er jeg så set meget enig i. Altså, det er jo igen det der med at sikre sig, ikke? Altså, og i bund og grund, jamen, skrive de der ting ned, få styr på testamentet, og så kunne jeg jo godt lide det, der også blev nævnt lidt tidligere, da jeg talte om pensionsordninger. Det største aktiv, alle jer, der sidder herinde i det her rum, som drømmer om at købe ejerbolig i København og blive mange millionærer osv., det største aktiv, I har, det er jeres arbejdskraft. Det er jeres evne til at tjene penge de næste 40-50 år på arbejdsmarkedet. Det er det største aktiv, der findes overhovedet. Og derfor så skal I have en tab af erhvervsevneforsikring, om I vil det eller ej. Fordi vi render rundt i et samfund, hvor vi mange gange kigger på vores materielle ting. Og nu ved jeg godt, at det skifter lidt spor. Men vi forsikrer vores mobiltelefoner. Vi køber forsikringer mod hårde hvidevarer nede i Elgiganten og alle mulige andre åndssvage ting og sager. Vi forsikrer vores bil og så videre. Men det mange mennesker glemmer at forsikre, og som i bund og grund er det største aktiv, og det er, hvor I kommer til at tjene flest penge, det er jeres arbejdskraft. Så bare for lige at slå det fast med 7-tommersøm, det er noget, jeg aldrig nogensinde siger i Luksusfælden. Det er der, I skal prioritere jeres penge, og det er årsagen til, at I skal have en pensionsordning. Det ved jeg godt var lige lidt uden for dilemmaet. Så jeg tror bare, jeg vil sige tak for de gode råd. Jeg havde ikke så meget at tilføje. Jeg tror, jeg vil gå hjem og undersøge, om der er en tab af arbejdskraft forsikring i min indbo og ulykke, som er det eneste, jeg har. Fedt. Det næste dilemma er, jeg overvejer at tage et SU-lån her i slutningen af min uddannelse, for at tage min voksenløn lidt på forskud og tage nogle længere rejser, fordi et SU-lån jo er den billigste måde at låne penge på. Men hvad taler for, og hvad taler imod? Jeg kan jo starte med sådan det personlige. Altså det kunne være mig, der havde skrevet det her dilemma. Jeg blev færdig med min uddannelse lige om lidt, om et par måneder. Og så skulle jeg på skiferie, fordi jeg tænkte, at det kunne være fedt. Og lige om lidt, så har jeg jo råd til at tage på skiferie, men ikke tid. Så det gjorde jeg, og optog et SU-lån. Jeg har ikke været helt bleg for at tage SU-lån, men jeg kommer nok op på omkring 60.000 i SU-lån. Det tænker jeg er okay. Altså jeg har selv accepteret det. Kender folk, der også ligger der omkring. Kender også nogen, der er på 100 eller mere, hvis man ikke lige har haft mulighed for at have et studiejob. Så ja, jeg kan godt forstå, at man synes, at det er presset at leve for sin SU og for den indkomst, man måske har for et arbejde. Og ja, det er jo nok ikke det råd, som vi kommer til at give, men lige om lidt, så har jeg mulighed for at betale af på det, så det er simpelthen prioriteret at gøre. Ja, det er jo derfor, at jeg ikke er økonom. Ja. Ja. Og så kan jeg sige lidt statistik, at hvis man har en mellemlang uddannelse, så var den gennemsnitlige SU-lån i 2022 på 68.000 kroner. Det er okay. Du var lige under. Ja, jeg er lige under. Okay. Altså jeg kommer ikke til at sidde her på scenen og opfordre til, at man skal tage et SU-lån. Og det gør jeg ikke, fordi at hvis man kan søge andre muligheder, så vil jeg klart anbefale det. Og hvis man følger Sille, det synes jeg jo, det håber jeg alle sammen gør, og hun siger mange kloge ting. Så har hun faktisk også for nyligt fortalt, hvor dyrt det er at have et SU-lån, fordi det er faktisk ikke helt gratis at have et SU-lån. Det er godt nok billigt, ganske vist, men det er ikke gratis. Så hvis man kan komme til pengene på andre måder, så vil jeg anbefale, at man gør det. Og når jeg så sidder her, så er det heller ikke så længe siden. Godt nok har jeg 2 børn og snart 40. Men det er så ikke så længe siden, jeg selv har været studerende. Og jeg ved jo også godt, at den tid får man aldrig tilbage. Altså, så man skal jo også leve, mens man er ung. Men jeg vil måske appellere til,
at man i stedet for prøvede at undersøge, om der var nogle andre muligheder, at skulle det være lige præcis lige nu, at du skal på den her rejse, eller kunne det være, at du skulle arbejde i noget tid og faktisk tjene op til den, og så tage afsted, fordi vi skal være i lang tid på arbejdsmarkedet, så om du venter et halvt år til et helt år med at tage det næste skridt videre, det tror jeg sgu er lige meget. Altså, så måske hellere gøre det på en anden måde, end hvor du optager gæld. Og så vil jeg bare sige som bankrådgiver, når du så skal ned og købe din bolig, og det er altså et svært boligmarked. Vi er heroppe, nu kommer jeg jo fra Jylland, det kan jeg nok godt høre. Flyt derover, der er det fandme billigt. Men herover der er det svært at komme ind på boligmarkedet, og der er det altså endnu værre, hvis I så også kommer med en gæld, fordi at SU-gælden har altså indflydelse på også, hvor meget I kan komme til at låne. Så det er altså ikke helt ligegyldigt. Ja, så kan jeg jo svare som en, der stadigvæk ligger og betaler af på min kones SU-lån. Og det er jeg jo rigtig glad for, fordi jeg havde jo sjovt nok ikke noget SU-lån med, men det havde min kone på 250.000 kroner. Og tak til hende. Og, men jeg vil sige det sådan, at man kan sige, så længe man forstår, at SU-lån jo ikke er gratis penge, men det er et supplement, som kan gøre, at I kommer igennem jeres uddannelse. Hvis I bruger det på den rigtige måde, altså det vil sige, at det er noget, som går til supplement til, at I kan få gennemført jeres uddannelse, til at supplere op og få betalt huslejen osv., og ikke bruger det på at, kan man sige, købe øl, når I er i fredagsbaren, eller købe nyt tøj, eller tage ud og rejse på skiferie, eller hvor pokker I nu tager hen. Hvis I ikke bruger det til det, jamen så kan det være en god supplement til at komme igennem studiet, fordi studiet og uddannelse er sådan set også en af de bedste investeringer, I kan tage. Fordi det gør, at I får en forventet højere indkomst i det lange løb. I får nogle flere kompetencer. I har flere sikre kort i forhold til at være en attraktiv arbejdskraft for kommende arbejdsgivere. Så det vil jeg jo altid anbefale jer at gøre, men det jeg jo desværre oplever, og når jeg også udholder oplæg på skoler osv., så har jeg en opfattelse af, at mange mennesker glemmer, at der står lån efter SU. De glemmer sådan set, at tingene skal tilbagebetales, og som Mette også rigtig siger, det har jo en indvirkning senere, når I gerne vil købe en lejlighed. Der påvirker det jo, hvis I har en gæld på 100.000. Og det er jo desværre oplever med nogle af de mennesker, der er med i mit program. De skylder ikke 68.000, de skylder ikke 100.000, de skylder ikke 200.000, de skylder ikke 300.000. Nej, de skylder 4, 5, 6, 7, 800.000 kroner i SU-lån. Og det gør det af den simple grund, at det der billige lån, det fik de ikke lige betalt af. De fik ikke lige taget uddannelsen. Og så kan jeg fortælle en ting, så er det ikke en billig rente på 3%. Så ryger det videre til Gældsstyrelsen. Så er det 8-9%. Og så går det rigtig stærkt. Og lige pludselig så skylder man 700-800.000 kroner, og har måske ikke taget den uddannelse, man gerne vil have, har ikke fået det job, man gerne vil have. Og så er det en livslang lænke omkring SB. Så man skal være opmærksom på, når man tager SU-lån, at så skal det bruges på den rigtige måde. Og de måneder, hvor man ikke har brug for det, så skal man jo huske at melde det fra. Så det her, det er jo en øvelse i at kunne finde ud af at prioritere sine penge. Og det er i bund og grund det handler om, hvis I gerne vil opfylde alle de drømme, I har for fremtiden. Det er at kunne finde ud af at prioritere, hvad er det vigtigste for jer. Sæt jer ned, skriv det ned, og så finde ud af, hvad er det for en retning, jeg gerne vil i. Ja? Jeg vil bare opfølge spørgsmål, fordi der er også noget slutlån, hvis nok, i forhold til, så det er helt det samme snak om. Men jeg kommer til at mangle SU det sidste år af min uddannelse, min kandidat. Og der er lidt tid til, så jeg har tid til at finde ud af, hvad jeg gør. Men det er en god idé at tage det så der. Ja, hvis det er den eneste mulighed, men nu ved du jo, at det ligger ude i fremtiden, så kan du tage højde for det. Så vil den gode økonom sige, okay, men så må du jo lægge en plan for, hvordan pokker får du sparet flere penge sammen, når det der opstår, så du kan minimere det hul, du kommer til at slå i kassen. Fordi jeg vil jo altid anbefale at få færdiggjort den uddannelse, få den færdiggjort, så du kan få en højere indtægt på den lange bane. Og så er det rigtigt, ja, så kan der være en kortsigtet udfordring i form af, at du bliver nødt til at tage et slutlån. Det er jo ikke fordi, jeg vil sidde her og sige, at I ikke skal gøre det. Men du skal bare være klar over, hvilke former for ulemper det kan have for dig på den lidt længere bane. Og i og med, at du ved, at det kommer, jamen så kan du også tage højde for det ved at spare nogle flere penge nu, måske arbejde noget mere, eller hvad pokker der nu skal til for at tage højde for det. Så ja, kan det mene? Ja. Og så vil jeg også tilføje, at SU-lånet det er en meget sjov låneform i den forstand af, at
mens det er, at du er under uddannelse, så er det fast forrentet på 4%. Og du kan jo ikke begynde at betale det af endnu. Så du har et lån, som du faktisk overhovedet kan begynde at betale af, før der er gået en årrække. Når du så er færdiguddannet, så skifter den fra at være fast på 4% til at være variabel med det, der hedder diskontoen plus 1%. Og diskontoen det er en rente, der er sat af Nationalbanken, så den ændrer sig. Lige nu ligger den på 1,6%. Så det er også derfor, at SU-lånet havde et ry for at være gratis i mange år, fordi det kun var forrentet med 1% efter endt uddannelse. Man skal også være opmærksom på, at når man begynder at betale af på SU-lånet, så skal det være året færdigt plus næste år, før man egentlig begynder at betale. Så du har altså en ret lang periode, hvis man starter allerede for sit første år på bacheloren, med at tage SU-lån, hvor du overhovedet ikke afdrager, og der kun bliver lagt renter på. Hvis jeg har forstået det rigtigt, jeg har ikke selv taget et SU-lån, så det er, hvad jeg kunne høre mig frem til, så kommer SU-lån også med en plan for, hvordan det er, at du betaler tilbage. Og du skal altså selv ind og godkende den. Og der afhænger den af, hvor stort det er, hvor meget du betaler af med, og hvor lang tid det er. Og så betaler man kun hver anden måned. Jeg ved ikke, hvorfor de gør det på den måde, men det er de valgt at gøre. Så det er en meget anderledes låneform end de andre. Så det kan godt være, at det teknisk set, i hvert fald med renten efter endt, lyder billigere, men man skal også se på det på den lange bane. Du kan godt nå at spare en okay klub op i renter, før du overhovedet begynder at betale af på det. Ja. Altså, nu taler jeg bare selv erfaring, fordi jeg har også slutlån selv. Og jeg ringede faktisk ind til SU, dem der sidder med min gæld, og lige sådan sagde til dem, jeg ved, jeg har det her lån, jeg er ved at stoppe eller afslutte uddannelsen nu. Hvordan kan jeg gøre det bedst på mig selv? Sådan, fordi jeg ved, der er noget tid til, at jeg egentlig skal betale af på det. Men så fik jeg vejledning til egentlig bare at begynde at betale af på den rente, der egentlig var i gang med at komme på. Så på den måde, så stod jeg ikke med mere, hvis det giver mening. Altså, ja, jeg er selv herredårlig til økonomi, så det er derfor, jeg er her. Ja. Vi kan lige tage det næste spørgsmål også. Den hedder, min kone og jeg har fælles økonomi. Lønkonto, madkonto, budgetkonto. Dog synes jeg nogle gange, det kan være lidt svært at bruge penge til sig selv, når vi også har et barn, og når alle faste udgifter er overført til budget- og madkontoen. Hvordan kan man løse det? Jeg tror, det skal forstå, altså, hvor mange penge de må bruge, eller? Ja, jeg tror, det er det, der gør med, hvor mange lommepenge man må give sig selv, når det hele ryger i en pulje. Det er i hvert fald sådan, jeg forstår det. Så er vi jo tilbage til det her med at snakke om det. Altså, som du i hvert fald synes, jeg har sat rigtig flot ord på. Ja, det her med fællesøkonomi, der er ikke nogen retning, der er rigtigt og forkert, og jeg har set virkelig, virkelig mange eksempler på, hvordan man kan have fællesøkonomi. I sådan et tilfælde her, der kunne du måske have hjulpet dem lidt med den version, hvor at man putter tingene ind i en fælles pulje, som de gør det i dag, så det heller ikke kommer til at være meget anderledes, end det de gør det i dag. Men så måske også opretter hver deres private konto, hvor der så også rører nogle lommepenge hen på. Og så kan han jo ligesom selv vurdere, hvad det er, han vil bruge penge på, og man sidder heller ikke og har dårlig samvittighed over, at man bruger nogle penge, eller sidder heller ikke og tænker over, hvor meget har min partner brugt, og hvor meget må jeg så bruge. Altså, så bliver det ikke sådan, hvor man skal gøre det op hver gang. Jeg tror, den version fungerer for rigtig mange. Ja, altså igen, vi har jo bare forskellige økonomier, også selvom vi vælger at indgå et partnerskab eller et forhold, ikke? Og der er jo også nogen, der vælger at sige, okay, jeg tjener en 2/3 mere end dig, så derfor skal jeg også betale 2/3 mere af de faste udgifter, så vi nogenlunde udligner, kan man sige, vores økonomi. Men vi kommer jo stadigvæk ned til, at det starter med en samtale. Det starter med, at vi tør at sige de der ting højt, og hvis man synes noget er uretfærdigt eller ikke fair, at man også tør at sige det. Fordi det er jo desværre at opleve mange gange, det er det der med, at man ikke tør at snakke om alle de negative følelser, al skylden og al skammen og alt det der med, jeg er ikke et stort nok menneske, at jeg ikke kan tillade dig at have et eller andet. Men det er jo en fair nok følelse, og som jeg sagde før,
hvis man ikke siger det højt, så er det det, der kommer til at slå, kan man sige, forholdet og kærligheden ihjel med tiden, hvis man ikke er enige om at indgå en eller anden form for system, begge parter kan se sig selv i. Og når det så ændrer sig, at man tør sige det højt også. Så igen, jamen det ville være perfekt, hvis jeg bare kunne skitsere en eller anden sort-hvid løsning og sige, værsgo, I skal bare gøre sådan her med jeres økonomi. Men så må jeg jo bare skuffe jer og sige, prøv at høre, økonomi er ikke rationelt. Altså det, I læser om i bøger, det I hører fra bankerne, ikke? Det er jo nogle gange ud fra et rationelt tankesæt, at det er sådan her, et menneske fungerer. Men vi er mennesker, vi fungerer på vidt forskellige måder. Vi tænker økonomi på vidt forskellige måder. Vi lægger følelser på mange forskellige måder ned i det her. Så der er ikke noget rigtigt, der er ikke noget forkert, der er ikke noget sort, der er ikke noget hvidt. Der er en masse gråt. Og i bund og grund gør det jo endnu mere svært at finde frem til, hvad er så den rigtige løsning for mig? Ja, det ved jeg ikke, men det er jo derfor, vi bliver nødt til at snakke om det. Det er derfor, I bliver nødt til at dele jeres erfaringer. Det er også derfor, jeg synes, det er imponerende, at der er så mange mennesker, der dukker op til det arrangement i dag. Det synes jeg jo sådan set, du skal have stor cadeau for, Sille. Fordi I er en svær målgruppe at fange for dem, der sidder nede på bagerste række i forhold til interesse. For jeg er slet ikke i tvivl om, at I har kæmpe interesse for det her. Men det starter med en samtale, det starter med, at I tør at dele informationer med hinanden og sige, jeg tænker økonomi på den her måde, og jeg gør det på en anden måde. Og det er jo fordi, igen, og jeg gentager mig selv, jeg ved det godt, men det er fordi det handler om følelser, det er skidehamrende svært, og der er ikke noget rigtigt og forkert. Det ville være fedt, hvis vi kunne placere jer alle sammen over den her boks, og den her boks, og den her boks. Men det kan vi bare ikke, altså. Så, gentager mig selv igen. Tal for Guds skyld om det, indtil I har talt det ihjel, og I er fuldstændig enige om, hvordan I vil indgå, kan man sige, eller hvordan I vil indrette jeres økonomi med jeres partner, hvis I har en. Jeg tror, det er hurtigt, vi kan tilføje, at hvis man er i tvivl om, hvilke løsninger der også findes, så kan jeg jo appellere til, at man tager fat i sin rådgiver, eller skriver til sin bank og hører, hvad fanden gør jeg lige? Fordi jeg tror også, mange af jer måske har en eller anden form for måske er I lidt bange for, at vi er super kedelige og dømmende og sådan. Det, altså, kig på os. Altså, så jeg måske kan jeg godt forstå det, men altså, jeg vil bare sige, det er vi ikke. Vi er faktisk rigtig søde, og vi vil gerne hjælpe. Og hvis I møder nogen, som er firkantet og konservative, så husk at sige, hey kammerat, jeg har ikke taget en uddannelse. I er nødt til at få det ned på et niveau, jeg kan forstå. Det er altså helt okay at sige, hvis I møder sådan en. Men uanset hvad, så er det bare for at sige, at I har mange muligheder, hvor at bankerne også kan hjælpe med ligesom at lave en løsning, der passer til jer. Og så vidt jeg har forstået, så kan man også godt sige til sin bank, jeg er faktisk ikke så glad for min rådgiver, vi har ikke særlig god kemi, må jeg få en anden. Ja. Så man behøver ikke at skifte en bank, bare fordi at man har fået en nederen bankrådgiver. Så der er lidt steps at tage først i hvert fald, hvis det er. Helt sikkert. Så skal vi nå til sidste spørgsmål. Den hedder, vi hører hele tiden på sociale medier og tv, at kvinder står dårligere økonomisk end mænd. Hvad skal jeg som kvinde være opmærksom på for at stille mig bedre økonomisk? Altså, jeg har læst sociologi, og jeg synes, det er sygt spændende, hvorfor det er, at vi står lidt dårligere kvinder end mænd. For eksempel, da jeg skulle ringe til min rådgiver, eller whatever, så prøvede jeg helt aktivt at udfordre mig selv. Jeg vidste faktisk ikke det, som Sille sagde med, jo yngre man er, jo mere risikovillig skal man være. Ja, jo yngre. Men fra mit studie, så ved jeg, at kvinder generelt er mindre risikovillige end mænd. Det gør også rigtig mange gode ting, at vi for eksempel ikke slås lige så meget, eller bliver lige så kriminelle. Men det er rigtig godt, at vi udfordrer os selv lidt, og prøver at være lidt mere risikovillige, når det kommer til aktier og investeringer. Så jeg sagde bare til ham der, den unge, høj risikoprofil, høj, fordi at det er det, der føles lidt svært at gøre. Ja, så det ved jeg ikke lige, om det var svar på et spørgsmål. Nu har jeg næsten glemt spørgsmålet i al min hjerten her, men ja, jeg tror, man skal prøve at udfordre sig selv, og også prøve at være lidt mere virkelig planlægge, hvad det er, man vil sige til den her lønsamtale, fordi at det er også noget af det, som der er mega udfordrende for rigtig mange kvinder. Ja. Ja, kvinder, I skal være bedre til at forhandle. Men det er, altså,
Jeg ved godt, der er nogle strukturelle årsager til, at der er den forskel mellem, at kvinder får mindre i løn end mænd i det samme arbejde. Det kan vi jo godt blive enige om. Det er forkert. Punktum. Den er ikke så meget længere. Noget af det, at det jeg i hvert fald oplever, når jeg taler med kvinder i forhold til det, det er, at det er et sindssygt svært rum at gå ind i, når vi taler forhandling. Hvor en mand jo går ind og siger, okay, hvis jeg skulle have et job, så vil jeg kigge på stillingsopslaget og sige, okay, der er en ud af de her 10 punkter, jeg kan finde ud af, jeg er perfekt til det her job. Kvinder, de vil kigge på det der og sige, okay, der er en af de her 10 punkter, jeg ikke kan finde ud af, jeg lader være med at søge jobbet. Ikke? Det er forskellen imellem os, og der er nogle kønsstereotyper, der er nogle årsager, og det bliver man jo nødt til at arbejde med. Altså, og det ved jeg godt er svært, og det er jo en øvelse. Altså, det er jo en øvelse, når man taler med sin bankrådgiver, eller man taler med sin arbejdsgiver, og hele tiden gå ind i det rum, som for mange mennesker, når man taler lønforhandling, så er der også mange, der sætter lighedstegn imellem. Det er en konflikt. Nej, nu kan vi blive uenige. Ja, hvor fanden kan I blive uenige? Det er jo derfor, I er der. I skal have så en høj løn som overhovedet muligt for det stykke arbejde, I foretager. Det gælder også for mændene. Arbejdsgiveren skal selvfølgelig have så billig en arbejdskraft som overhovedet muligt. Det er jo de to modsatte, der er. Så det er jo noget med, at man skal øve sig, og det er jo et spørgsmål om igen at gøre sit grundarbejde. Tale med sine kollegaer, tale med andre mennesker, tale med sine venner, tale med sin familie. Igen kommer vi ned til, at vi bliver nødt til at tale om det for at blive klogere, for at kunne udligne det der løngab, fordi det skal ikke være der. Og så vil jeg så også sige, sådan noget som deling af pensioner, som vi også kort har været inde på i forhold til skilsmisse. Jamen, vi deler alt muligt andet, men sådan noget som pensionsordninger, det deler man jo ikke. Og det kan man jo så vælge her på tirsdag og stemme på nogen, som går ind for, at den del også skal i puljen, hvis man engang skal blive skilt. Fordi jamen, det er jo også en skævvridning, at man som kvinde skal gå hjem, være på barsel og så videre. Det er jo meget naturligt, det kan ikke være på andre måder i forhold til den første del i hvert fald. Men det er jo igen, det kan jo udlignes, hvis man taler om det, hvis man laver nogle ændringer i det her. Så ja, hvad kan man gøre for, at kvinder står stærkere? Jamen det kan man jo ved, og det tror jeg jo også rigtig mange mænd gerne vil være med på, men nogle gange så er ting jo også bare blevet på en eller anden måde, fordi sådan har det altid været. Hvorfor skal vi lave det om? Men det skal vi jo selvfølgelig, fordi det er dybt uretfærdigt, at der er den her forskel. Det tror jeg rigtig mange mennesker godt kan se sig selv i. Men der ligger også nogle ting i, at man, og nu generaliserer jeg, det ved jeg godt, men at man som kvinde skal øve sig i at sætte pris på sin egen værdi, for I har kæmpe høj værdi, og mange gange har I, det er måske ikke det alle mændene, men nogle gange så har I altså langt højere kompetencer end mændene. Punktum. Ja, Patrick. Må jeg supplere det bare en lille smule? Ja. Altså, fordi jeg er sådan en rigtig talpige, og jeg ved, at det er cirka 13% forskel, der er i løn mellem mænd og kvinder. Og når der er den her forskel, så bliver der også en forskel i, hvor meget vi betaler ind til vores pensionsopsparinger. Apropos det her med, at jo, altså når vi går på barsel, at nogen betaler måske ikke ind til en pensionsopsparing i en periode i hvert fald. Og det er ret afgørende, at man kommer i gang med at spare op til sin pension, også i de tidlige år. Hvis du for eksempel vælger at gå på deltid, så sparer du typisk heller ikke lige så meget op til din pensionsopsparing, som hvis du går på fuld tid. Det er en procentdel af din løn. Altså hvis du har 37 timer i dag, og du vælger at gå på deltid i 5 år, ned på 30 timer i 5 år, jamen så skal du løfte din pensionsindbetaling med 4% resten af dit arbejdsliv. Så det er ret afgørende, at man ligesom er opmærksom på de her forskelle, i forhold til spørgsmålet i hvert fald. Og så har du helt ret i, at kvinder de er ikke lige så risikofulde, når det er, at de skal spare op eller investere sådan helt generelt. Så der skal vi lige sådan mande os lidt op, og det betyder ikke, at vi skal gå ud og købe Novo-aktier, for det går ikke så godt i tiden. Til gengæld så skal vi købe nogle investeringsforeninger, hvor man ligesom spreder sin risiko, men derfor så kan man godt tage nogen, der har en højere aktiebaseret som har flere aktier. Og det samme også med pensionsopsparinger. Alle jer, der sidder her, I kan godt hæve den til høj risiko. Det er sådan nogle af de sådan konkrete råd, jeg tror, jeg vil komme med til det her spørgsmål. Er der nogen i publikum, der har et sidste spørgsmål for i dag, for ellers så tror vi, vi er ved at være der.
Nej. Nogle gode råd heroppe fra, inden vi lukker? Jeg kan sige, at kvinder historisk set forskningsmæssigt er bedre til at investere end mænd. Fordi kvinder er bedre til at håndtere deres følelser. Mænd, inklusive mig selv, bliver så nogen, som når aktiemarkedet det krakker, så bliver vi bange, så sælger vi, og så løber vi skrigende bort. Ikke? Kvinder, I investerer, så beholder I jeres strategi, og så kigger I på det 20-25 år senere. Og det er derfor, I er foran mændene. Så det er der, mændene her i rummet kan lære noget. Det er rigtigt. Så Jeg vil jeg tror også, at mit råd vil være at spare op så meget I kan, men stadigvæk også huske at leve. Så er det, altså min kæphest, noget af det, som jeg sidder og kigger rigtig meget på her, det er, at nu er der ikke så mange af jer, men rigtig mange unge mænd, de spiller for rigtig mange penge. De spiller i gennemsnit for næsten 1000 kroner om måneden. Og der er jo altså nogen, der trækker gennemsnittet ned, men der er i hvert fald også nogen, der trækker gennemsnittet gevaldigt op. Og der er ikke noget, der tyder på, at det ændrer sig. Det bliver faktisk bare værre. Så vær opmærksom på, hvordan I bruger jeres penge, også, så I bruger dem også fornuftigt, fordi så gør I bare livet noget nemmere resten af tiden. Jamen, så vil jeg sige tusind tak til panelet, og tak for, at I havde lyst og tid til at komme i dag. Og rigtig mange tak til jer, og I er blevet hængende så længe. Det har været en virkelig lang dag. Så tusind tak for jeres opmærksomhed, og for at I har lyst til at være med.